liv. Jeg hader mit liv. Hvad har jeg gjort imod dig? Hvad har jeg gjort imod dig? Fortæl mig lige, hvad har jeg gjort? Hvad er mit problem? Hvorfor skal du gå med hende? Jeg troede, vi havde et forhold sammen. Jeg troede, vi skulle giftes. Jeg troede mig og dig sammen for evigt. Mig og dig for altid. Jeg troede, vi skulle få børn sammen. Helt liv, dit liv. Et liv, som ingen havde. Ingen andre end os. Et liv kun for mig og dig. Hvad har hun, som jeg ikke har? Hvorfor har du valgt hende end mig? Nej, hvorfor nej? Hvad har hun, som jeg ikke har? Forklar mig, hvad har hun, som jeg ikke har? Hvorfor ikke? Hvorfor? Forklar mig lige, hvad har hun, som jeg ikke har? Hvad har hun, som jeg ikke har? Hvad er det fint? Hvad er det ikke vores liv? Hvad er det ikke os to? Hvad er det ikke os, det skulle have været sammen for altid? Nu har du droppet mig, ikke også? Du skal nok finde ud af en dag. Hvad er dit fejl? Hvad har du mistet? Det du mister en dag. Det er det du mister for altid. Det er mig. Du mister mig. Du kommer ikke til at se mig igen. Aldrig. Igen. Aldrig. Aldrig. Du kommer aldrig til at se mig, okay? Det er det sidste.